Otterup fik i dag sin første streethockeybane. Det er dog ikke en helt almindelig bane. Den er nemlig bygget af 4 teenage-drenge. Her ses en formand, en kasser og 2 bestyrelsesmedlemmer. De 4 drenge fra Otterup er 14 og 16 år. Sammen har de stiftet hockeyklubben Black Panthers og bygget en hockeybane. Du skal putte den i? Ja, det kan den jo ikke, fordi den skal længere til. Det hele startede her i Æblevænget. Vi startede faktisk her med at være bare 4-5 stykker. Og så begyndte vi at nærme os de 10 stykker, og så var det ved at være for meget for naboerne, og vi ødelagde deres hæk. Drengene var vokset fra Villavejen, og så var gode råd dyre. Først gik vi nærmest til kommunen, og så fik vi nogle penge i kommunen, og så har vi fået noget af skolen, og så har vi fået ellers af nogle sponsorer. Det hele lyder egentlig let, men fra idé til bane er der gået 3 år, hvor drengene har bokset med kommunen. Det går lidt langsomt, vil jeg sige. Men det er vel bare sådan typisk for kommuner, at det går sådan lidt langsomt. Vi tænkte, ja, det lyder meget godt, at unge mennesker skal bare have og vil have, og så videre. Så der er nogle betingelser for, at man fra en kommune går ind i sådan et projekt og vil være med. Og vi ridsede lige så op og sagde, at det kunne være anbefalesværdigt at danne en forening, og der skulle jo mange penge til og så videre. Så lavede de goyørt med vedtægter. Der blev indkaldt til stiftende generalforsamling via skolens hjemmeside. 290.000 kroner har drengene skrabet sammen til baneprojektet. Og så var der bare at smøge ærmerne op. Vi har jo lavet det hele, undtaget asfalten. Det har kommunen lavet. Det var ikke så sjovt at lave den, når der skulle graves huller og sådan noget. I dag blev banen så indviet med en kamp mod Odense Ishockeyklub. Det er dejligt, at vi kan spille kampe og træne på banen. 4-1 til OIK. Og kampen mellem Odense Ishockeyklub og Black Panthers endte 4-3 til Odense-holdet.